Johnny Gad 3D-lampen udkommer lige om lidt, og den passer ind i et hvert RGB-lys-setup, men lad for guds skyld være med at sætte dig på den. Den fungerer ikke som en buttplug-batteri, og ikke er inkluderet, mest fordi den kører på USB. Jeg vil så gerne være whitelisted. Jeg vil så gerne... jeg har en lastbil i røven! Nu tager du pis på mig! Nej! Hvad er det for et spil? I kan ikke skide! Okay, måske I kan lidt. Det er sidste omgang! Hvis du pumper mig ud nu, jeg sværger! Bare sæt mig af ved nærmeste togstation, så går jeg hjem. Det spil her. Jeg hader det. Jesus Christ, man. De er ikke søde ved mig. Velkommen til... Fest! Here we go! Jeg er en bitte rød kassebil, som bare skal væk fra de der lastbiler. Altså, det skal jeg bede om som det første her. Okay, jeg stejler på to hjul. Hvorfor har den her bil tre hjul? Desværre, jeg kunne lige så godt gå med en rollator. Det ville være hurtigere. I hvert fald cirka ish det samme. Der er et skilt! Jeg hader skilte. Det kan jeg lige så sige. Må jeg godt tage den her genvej? What, det må jeg! Det er jo som at snyde. Jeg må skyde de her genveje. Snyde rimer på skyde. Skyde genvej. Snyde genvej. Jeg er på tre hjul igen. Jeg er bollet i røven af den lastbil der. Det er ikke godt. Jeg skal køre mod 23 lastbiler, og jeg skal finish first. Hvis ikke jeg gør det, så taber jeg. Og ærligt talt, jeg har... Nej! Og ikke kør ind i mig. Ikke kør ind i mig. Altså, de vejer lidt mere, end jeg gør lastbilerne. Så, så hvis de vil... Jamen, så fucker de mig for sindssygt op. Så det er lidt problematisk for mig. Men lad os prøve at se, om vi kan holde førstepladsen. Det er tre laps. Og jeg kommer rundt her i svinget. Og så er vi næsten ved at være ved den første lap. Jeg prøver at se, om jeg kan presse min førsteplads tilbage. Oh my god. Hvorfor kører du så aggressivt? Vil du lade mig være, din dumme, dumme møgsvin? Den der bil her. Tak for skubbet. Der ligger mange dæk på vejen. Hvorfor gør du det? Tak for skubbet i røven. Det gjorde, at jeg fortsat lå nummer 1. Jeg tror, vi bliver nødt til at bruge ghetto-booty-strategien, hvor vi simpelthen fylder så meget, vi overhovedet kan på vejbanen for at vinde. Jeg kommer op på 3 hjul igen nu. Og sådan det. Oh my god. Jeg skal bare fylde så meget, jeg overhovedet kan. De her lastbiler her, de må simpelthen ikke overhalde mig. Det var lap 2. Jeg skal simpelthen vinde. Det er så uretfærdigt. Jeg har den her lille go-kart at køre rundt i, mens de har kæmpe store lastbiler. Hvad fanden er det her for et spil? Han tager ind ad siden. Johnny Jesus, I problemer. Nej, please. Not like this. Stop med at skubbe mig. Jeg har kun 2 hjul på asfalten. Det er ikke helt fair. Du har 4 hjul. Jeg har kun 2 hjul, når du skubber mig op på siden der. Legit, når vi kommer rundt. Lige de næste par sving, ikke også? Og så er vi faktisk ved at være over med lap 2. Det vil være så bonkers. Og jeg bliver bare ved med at køre i vejen. Prøv lige at se, så tæt de ligger nu. De ligger bare alle sammen og vil have et piece of Johnny. You want a piece of me. Alle vil have et stykke med Johnny. Fordi han smager lige så godt som Wopif. Som Footy ville have sagt. Ej, okay, det her det går helt gakkelang. Lad være! Tak. Han gav mig lige et skub i røven. Han gav mig et dejligt skub i røven, hvilket vil sige, at jeg stadigvæk ligger nummer 1. Jeg skal bare ikke blive på 3 hjul, ikke op på 2 hjul. Giv den noget gas. Vi har en lastbil i røven. Jeg kan lide det. Amsa. Ja, tak. Okay, det her det bliver nok det sværeste. Det her er den sidste lap. Det bliver sikkert sygt. Nej. Johnny, hvorfor? Sidste lap, Johnny. Not like this. Den sidste lap. Og så sætter du dig over styr på 2 hjul. Du er en idiot. Johnny, han kører over græsset nu. Han bliver desperat. Johnny kører over græsset. Han bliver desperat. Ingen har set det her før. Johnny, han bliver psykopat desperat. Han bliver overhalet igen. Nu har Johnny finish in first position. Hvordan skal jeg finish in first position? De her lastbiler kører pikke hurtigt, mand. Glem det. Jeg kan ikke. Med mindre. Nå, okay, glem det. Så er han her igen. Johnny Jesus. Hvad fanden? Nej. Så røg det forsøg også i vasken. Goddammit! Jeg havde lige trykket optag, fordi det så ud som om, jeg gjorde det den her gang. Så, her er han igen, Johnny Jesus, og så bliver jeg bare pløjet op i røven fra en lastbil og GG's. Jeg skulle aldrig have trykket optag. Jeg skulle ikke lade mig distrahere. Nu bliver jeg simpelthen nødt til at bare lade optag knap målet, og så må jeg fail det her 27 gange i streg. Ej, bare roligt. Hvis du ser det her, så er det fordi, jeg klarer det nu. Så er det fordi, jeg ikke har redigeret det her forsøg fra, fordi det her det er vinderforsøget. Det er det 100%. Jeg har fundet ud af... De der to fede lortehjul, mand. Hvad er det her for en scooter, jeg kører i? Jeg har fundet ud af, hvis bare man lader være med at røre speederen igennem svingene. Åh, så kan man godt sådan... Og måske bare lige sådan... Så kan man godt sådan nogen gange holde den ned på 2 hjul. Det her, det er en fat svag bil. Altså, er den endda også forhjulstrukken på det der ene hjul, den har foran? Det er en joke. Det er, hvad det er. It's a joke. Det er, hvad det er. Tre laps, ikke også, skal jeg holde mig foran de her lastbiler. Altså, det er tortur. Det er ren tortur. Det her, det var et lortesving. Nu bliver jeg angrebet. Jeg bliver angrebet af et stykke dyrisk lastbil, der kommer bagfra. For pul mig metal mod metal. Hans kofanger mod mit bagagerum. Han vil op i det, som man siger. Ad, det er ulækkert. Jeg skal have en abort, ellers så føder jeg en Fiat Punto.
Punto. Det er... Du holder dig bag ved mig, The Mechanic. Hvorfor hedder han The Mechanic? Det er da ikke et særligt sejt racernavn. Det er da sådan noget, hans crew-navn burde have ude i garagen. Den er... Jeg hader det spil her! Hvordan skulle jeg nogensinde kunne vinde imod The Mechanic og hans lortelastbil? Jeg bliver nødt til at snyde nu for at overleve. Prøv at se, så hurtigt han gør. Jeg kan intet gøre. Jeg er sat. Med mindre. Ej, okay, det er faktisk... Jeg har en okay fart på nu. Jeg skærer indenom. Jeg tror godt, hvis vi kan ramme ham bagfra nu, kan jeg tage førstepladsen tilbage med et voldsomt sving her. Here we go. Jeg bliver bremset af dækkene. En inderside vil gøre det hele godt igen. Gør det, Jesus! Så er han der. Nu er forsøget der. Hov, jeg skulle have været længere ude for at tage det her sving lidt blødere. Jeg har en lastbil i røven! Nu tager du pis på mig! Nej! Jeg kan ikke. Min psyke kan ikke mere. Hvordan skulle jeg kunne vinde over dem? Jeg kørte ind på sidste lap nu, og for at vinde det hele. Og så kommer alle de her lastbiler bare ud. Forsøg nummer... Ja, det ved jeg ikke. Nu ligger jeg nummer 6 i hvert fald. Nummer 7. Nummer 8. Jeg... Hvad er det her for et spil? Hvad vil I? I kan ikke skide! Okay, måske I kan lidt. Så kører postkassen igen. Altså, jeg sværger. Jeg har lige været ude og inden af spillet. Jeg er lige ude i garagen. Lige se, kan jeg opgradere den her lorte supervan. Hvorfor hedder det en supervan? Det er en postkasse. Det er, hvad det er med tre hjul på. En sækkevogn med et ekstra hjul på. Supervan, my ass. Der er ikke noget supervan over det her, mand. Der er i hvert fald ikke noget superman. Jeg var lige nødt til at se, om jeg kunne opgradere. Altså, et eller andet. Motoren, altså gearet. Et eller andet, der bare kunne give mig en lille edge i det her lorte race her. Det kan jeg ikke. Jeg kan kun opgradere motoren, og hvis jeg gør det, så bliver det til en A-supervan. Og jeg skal køre i en B-supervan. B for absolut bullshit. Det er, hvad B det står for. Så det er noget rigtig pikkelade, vi er ude i her. Jeg bliver simpelthen nødt til bare at bide i det sure æble med orm og det hele, og så bare spytte det ud igen og tage challengen som en mand. En rigtig mandemand, som jeg jo er. Jeg hader den bil her. Altså, jeg skal bare kigge forkert på den en gang, så ryger den op på to hjul. Og så laver jeg sådan noget wheelie, og så kan jeg slet ikke styre den, og så er det bare lort. Men her, det var én omgang. Det var én godkendt omgang, hvor jeg stadigvæk har lige knap 2 sekunder, 1,5 sekund, ned til The Mechanic. Eller hvad? Så det er fint. Og så er det op. Og så er vi op på to hjul. Ja. Og så er jeg fucked. Nu er jeg fucked. Nu kommer The Mechanic, og han har bare tænkt sig, kofanger mod bagagerum. Penetration. Ja, han kører indenom nu. Jeg gør, hvad jeg kan for ligesom at holde ham bag mig. Han er bare klar på noget prikkefest. Altså, wow. Han har spottet nogle nøglehuller eller et eller andet. Og der skal han altså bare bede om at få noget kæmpe kofanger op i, åbenbart. Jeg er så presset lige nu. I fatter ikke mit hjerte. Det er ved at... Det sidder i halsen. Jeg har en kæmpe... Altså, flere tons tung lastbil i røven. Som vil gøre alt, hvad han kan for at overhale mig. Og også på en ufin måde. Heldigvis kører... Han blev selv overhalet! Så kan han fatte det! The Mechanic blev lige overhalet af Gravedigger. Det er simpelthen den bedste nyhed længe. Okay, ikke to hjul. Et hjul. Nej, eller tre hjul. Ikke et hjul. Slet ikke et hjul. Okay, fedt, mand. Nej, The Mechanic, han ligger ikke engang nummer 3. Okay, The Mechanic er langt ned i klassementet. Det er den bedste nyhed, jeg nogensinde har fået. Det er lige så at sige, den bedste nyhed nogensinde. Det er det lidt noget pis. For jeg tror faktisk, at de kommer til at bolle mig på sindssygt. Jeg ligger stadigvæk nummer 1. Det sidste lap. Ikke op på to hjul, tak. Jeg holdt den. Det var faktisk en af de sværeste sving, dem der. Det er, fordi man har meget fart på efter langtiden. Så er det svært at bremse ned og holde sig på tre hjul. Her, der kan det også godt lidt... hvis han havde en tomme tættere på mit røvhul eller bagagerum, så havde han flækket mig ud over banen der, og så havde det været GG. Jamen, prøv lige se. Jeg kan se snuden af ham. Jeg kan se spidsen af ham, der lige prøver at penetrere mig. Det er noget rigtig skiværk. Det her sving, det er lort. Please. Ikke to hjul. Tre hjul. Brug alle hjulene, du har til rådighed, som er et mindre end alle andre, men det vi bliver nødt til at leve med det. Okay, de bokser lidt dernede, kan jeg se. Der er få sving. Jeg tror seriøst, er der 2 sving tilbage? Johnny, jeg mener det. Der er 2 sving tilbage. Brems. Nej, jeg blev psyket. Ikke to hjul. Den har jeg. Ind foran og blokere. Ja, ikke give ham en bane. Altså ikke en narkoban, men sådan en bane overhalig. Skal jeg indenom? Ikke lad ham puffe dig ud! Det er sidste omgang! Hvis du puffer mig ud nu, jeg sværger! Det må du ikke! Please, skub mig i mål, før du selv... Nej! Jeg kan ikke mere! Okay, not gonna lie, det her er faktisk mit bedste forsøg. Jeg er næsten 3 sekunder foran andenpladsen, som er Mr. Racer.
Det er det bedste forsøg, jeg nogensinde har lavet. Jeg er næsten 3 sekunder foran anden pladsen, jeg ved ikke. Okay, nu er jeg kun i, okay, nu er jeg kun i 2 sekunder. Det var godt nok et dårligt sving, jeg tog der. Hold da op, han fik hentet mig der. Om jeg var 3 sekunder foran anden pladsen. Nu har han så lige hentet mig lidt. Jeg synes virkelig, jeg kører stærkt. Og jeg har kørt en lap, det her det er anden lap. Nå, ja okay, Mr. Racer, han har så lige sådan, han har der noget snydekoder og noget NOS og noget nitro og noget boost og noget, han lige har slået til. Så, og jeg er oppe på 2 hjul her, så det kører bare, ja ja, 2 hjul, og så lige over den anden side, så er 2 hjul her også. Jeg var foran, altså lige inden jeg trykker optag, jeg sværger, jeg var foran. God damn it. Det er også hver gang, jeg trykker optag, så bliver jeg distraheret. Jeg burde bare lade den køre, men det burde jeg virkelig bare. Det er en lidt større fil, jeg skal redigere, men who cares, hvis bare jeg vinder. Og så er vi oppe på 2 hjul igen, jeg elsker det. Jamen det er bare min favorit. Det er min favoritbeskæftigelse. Det er bare at køre på 2 hjul. Så Mr. Racer, han bare boller mig for sindssygt. Og jeg kører ikke hurtigere end ham, så jeg kan ikke engang overhale. Jeg tror ikke på, at jeg kører hurtigere end ham. Med mindre, jeg er lidt fræk her. Jeg kører ikke hurtigere end ham, så jeg kan ikke engang overhale ham. Jeg er screwed. Jeg er screwed for sindssygt. Jeg har 3 hjul, han har 4 hjul. Prøv lige at se, hvor hurtigt han kører. Hvad skal jeg gøre? Please, inderside, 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 inderside. Du bliver nødt til at gøre et eller andet, Johnny. Et eller andet desperat. Ej, det er fandme lækkert. Jeg bliver skubbet, så jeg kan måske lige nå foran ham. Han når uden for banen. Jeg bliver skubbet. Jeg vil gøre et eller andet frækt her. Det er så tæt på, please! Det er den sidste lap, hvis bare jeg kan få en inderside. Så er alt godt. Det kan jeg ikke. Jeg kan ikke holde den. Jeg bliver nødt til at følge efter ham, for jeg skal ramme ham igen. For at komme foran. Det er den sidste lap. Please, et eller andet. Jeg bliver nødt til at skære indenom. Jeg bliver nødt til at gøre et eller andet. Han er hurtigere end mig i svingene. Jeg bliver nødt til bare at ramme ham. Jeg bliver nødt til bare at gå efter manden nu. Og det gør jeg. 100%. Jeg bliver nødt til bare at gå efter ham. Og det lykkes! Det lykkes! Han rammer mig tilbage. Han skubber. Jeg får ham! Det er sidste lap. Det her, det er morbideligt. 2 sving igen nu. Der er 2 sving igen nu. Sidste gang, der var 2 sving. Der skete det der! Der skete det der! Please! Gud! Gud, jeg sværger! Gud! Gud! Hvis der findes en Gud derude, så lad mig tage den her inderside fra ham! Please! Jeg når ham ikke! Jeg kan ikke mere! Jeg kan... Flyt jer nu! Okay. Ved I hvad? I er nogle rigtige spasser, det er hvad I er. Hvad vil I? Hvad vil I? Ja, nu er det one on one. Kom bare mig mod lastbil. Hvad kan du? Altså nu er jeg virkelig ved at være træt af jer. Hvad kan I? Hvad kan I? Så er vi her igen. Så er vi her igen. Der er en lap tilbage. Vi er her igen. Jeg har holdt skansen endnu en gang i 2 laps. Nu kommer Ugly Kid og presser lidt. Men jeg har holdt skansen. Final lap. Here we go. Første sving i sidste lap, der er vi lige oppe på 2 hjul. Fordi det giver jo mening, at ens bil den vil op på 2 hjul. Den her bil her, ikke også? Jeg var op på 2 hjul igen. Det er klart. Sidste lap. Vi er røvrendt her. For sygt. Vi kommer ud på asfalt. Vi har ingen chance for at nå ham der. Ja, men du kører bare ind i mig. Hvis jeg bare lige kan hænge fast i dit forhjul, vil det være super. Bare sæt mig af ved nærmeste togstation, så går jeg hjem. Ja, det giver ikke. Hvorfor sæt mig af ved en togstation, så skal gå hjem? Det vil give slet ikke nogen mening. Hvad? Jeg hader det spil her. Jeg hader det. Jesus Christ, man, de er ikke søde ved mig. Jeg skal bare lade være med at optage. Det går så godt, når jeg ikke optager. Jeg tænker bare umiddelbart, hvis man bliver ved med at prøve, hvis bare man bliver ved og ved og ved med at prøve, så på et eller andet tidspunkt må det jo lykkes. Am I right? På et eller andet tidspunkt, og ikke lige købe 2 hjul selvfølgelig, så vil det lykkes. Arme Gud, han er aggressiv, ham der. På et eller andet tidspunkt må det jo lykkes. Okay, sledgehammer. Så hvorfor skulle det ikke være nu? Der er én lap tilbage. Vi slipper bremsen, så ikke vi bremser ind i svinget. Så vi bliver på alle 3 hjul igennem svinget. Ja, det var en god start på den her omgang. Det vil jeg da mindst ikke bollede i det første sving. Det første sving i lap 3, det er som om det er altid der, det går galt. Det her sving, der plejer jeg at kunne holde mig sådan nogenlunde på 3 hjul. Ja, jeg går nok lidt pres bagfra. Så kommer vi op i det S-svinget her. Det går den ene vej, så går det den anden vej. Jeg kan faktisk se de andre lastbiler, jeg er ved at have med en runde her. Det er sygt nok. Og så kommer vi herned. Her er det også et lortested. Der skal vi heller ikke op på 2 hjul, hvis vi kan undgå det. Det kommer vi lidt, men det er ikke så lang tid. De kører tæt, lastbilerne. Nu kommer vi ind i de sidste 2 sving igen. Og det er her farten, den er. Der er virkelig meget fart i de sidste 2 sving, og det er der, jeg har problemer med, at jeg altid kommer op på 2 hjul i stedet for 3. Lortesving, tror jeg. Nej, det er okay. Jeg holder dækkene ned, men jeg har ikke så meget fart på. Og så kommer vi ind i det allersidste sving. Jeg sværger, hvis jeg bliver taget i det allersidste sving igen. Det kan jeg simpelthen mentalt ikke holde til. Jeg kan mentalt ikke holde til det. Vi tager svinget perfekt! Et perfekt sving! Det kan de ikke gøre noget ved. Det kan de ikke gøre noget ved. Jeg tog det sidste sving perfekt. Det er første gang, jeg har taget det sving perfekt, tror jeg. Og så lykkedes det endelig success, og nu får jeg en big rig. Jeg vinder sådan en lastbil, der er lige kørt mod. En A-klasse lastbil, og min psyke, den er... Ja, den er lidt plettet, vil jeg sige. Det er ikke så godt for min psyke, faktisk. Men who cares? Nu fik vi endelig en lastbil, så vi kan køre den her næste ting. Jeg er ikke helt sikker på, hvad det er, men jeg skal bare bede om at køre det.
Hvad er det for noget? Det er 3 laps imod nogle andre lastbiler. Jeg skal vinde med 50 meter. Okay, spændende. Jeg bliver bare nødt til at gå tilbage her, fordi kan jeg gå ind og opgradere? Upgrading is disabled for this vehicle. Jamen fedt. Altså bare lige for at give mig lidt mere nederen på. Altså bare lige for at give mig lidt mere depression. Så vil jeg opgradere min lastbil. Så det første, jeg bliver mødt med, det er upgrading is disabled. You cannot. I repeat, you cannot. I mean it very serious. Okay, så det er Espedalen Raceway, vi kører på nu. Og det skal nok gå pikke lademand galt. Det er 100% sikkert. Lad os prøve at se, om vi kan gøre et eller andet. Jeg tænker, jeg er lige her med mit webcam. Hvad? Jeg starter simpelthen 9 ud af 12 i den her lastbil. Prøv lige at mærke optrækket i den her lastbil. Det var det, jeg skulle køre mod i min supervan. Prøv lige det optræk her, det er jo vanvittigt. Lastbiler har faktisk vanvittigt optræk i virkeligheden. Jamen, det giver mening. Ja, det giver mening. Endelig. Ja, tak. Kæft nogle idioter, mand. Jeg tror bare lige, at jeg resetter her. I virkeligheden har lastbilers psykopat optræk faktisk. Hvis ikke de har vognen på, selvfølgelig. Prøv lige at overveje. Det her, det var det, jeg kørte mod. Det var det, jeg var oppe imod i min supervan. De her psykopat lastbiler her. Jeg kan rigtig holde den på vejen, godt nok. Men det er et andet problem. Ej, hvor er det dejligt. Altså simpelthen at vide, at selvom man tager et skarpt sving, så har man stadigvæk 4 hjul på vejen. Eller man har faktisk været 6, fordi der er 2 baghjul. Jeg er lidt bagud her. Det er jeg lidt træt af. Men det var fordi, jeg lige endte i det der bunkepool af en trafikprop. Men det skal vi nok lige komme udenom. Jeg kan ikke helt huske den bane her. Men der er noget stakit i hvert fald. Og det er hegn med på vejen mixtape der. Jeg tager alt hegnet, der kan komme med på vejen. Det tager jeg. Det skal jeg bede om. Giv mig noget hegn, tak. Du skal ikke overhale mig, Miss Vicious. Det er der faktisk slet ikke indgået aftaler om. Så hvis du lige bliver ned i bæreste glæde, så tager jeg lige sandruten her. Jeg er faktisk lidt ude, hvor jeg ikke... Det bliver en restarter, tak for det. Det var også fordi, jeg blev fanget i den der lorte trafikprop. Hold kæft, der er dårlig styring i de her lastbiler med de her psykopatoptræk. Men de er godt nok svære at styre. Okay. Lidt bedre start den her gang. Jeg kunne godt tænke mig en start, hvor jeg ikke bare bliver fuldstændig bunkepulet her. Ja, vi ligger tæt. Men Johnny Boy får en meget bedre start. Gud, der er Matt Molly. Molly, det er jo sådan et navn. Altså, det er et rigtig flot navn, faktisk. Det er et rigtig flot navn. Der er ikke noget der. Matt Molly, fantastisk. Bedst navn i spillet, vil jeg sige. Så her kører vi. Jeg tager den indenom. Ja. Jeg fik sagt indenom, gjorde jeg ikke det? Jeg mener faktisk, jeg tog den lange vej udenom. Det var det, jeg mente, faktisk. Det var, jeg tog den allerlængste vej. Og ham den hvide derude, han er godt nok. Hold da ferie. Jeg er lige ind foran mig, det er klart. Jamen, det er klart. Crash Manian Devil. Nu bliver det en personlig ting. Det gør det. Nu bliver jeg nødt til bare lige at smide dig derovre. Hegn med på vejen mixtape. Og så overhaler man mig indenom. Hvordan kan det lade sig gøre? Det her spil her. Hvorfor har jeg ikke afinstalleret det? Altså, jeg har simpelthen så mange dårlige undskyldninger. Altså, jeg har ikke andet end undskyldninger for at afinstallere det spil her. Det er et lortet spil. Det er et spasspil. Det er Folkmongolle-spil. Det er super retardo-spil. Jeg har alle undskyldninger i hele verden for at afinstallere det spil her. Jeg fatter ikke. Okay, Crash Manian Devil, han blev lige sendt til tælling der. Det kunne jeg godt lide. Måske skal vi lade være med at afinstallere spillet. Lige nu faktisk, fordi det kan lidt. Okay. Så jeg skal lige huske, at bremselængden på den her lastbil er cirka halvanden gang rundt om jorden. Så vi skal bremse i meget, meget god tid. Det gør jeg her. Så bliver jeg selvfølgelig kørt op i røven, når jeg prøver at køre ordentligt. Det er klart. Så når jeg bremser, så kører de fandme op i røven af mig. Som vanvittige bilister. Okay, vi holder den på vejen nu. Vi er lidt pres bagfra. Fint. Lægger nummer 6 ud af 12. Alt er godt. Det er 3 laps. Det er virkelig en lang bane. Altså med de her laps her. Men Johnny Boy, han er ligeglad. Han ser sit snit. Ah, men det er lækkert, det der. Ud med ham. Hvor kæft, han fløj ud på græsset. Han kom ind der fra siden og rammer Molly. Et flot navn, by the way. Rigtig flot navn. Matt Molly. Der er ikke noget der. Det var lidt sindssygt, det der til gengæld. Kan jeg holde den her inde på banen, fordi jeg føler godt nok, at jeg bliver... Ej, nu er jeg herude, hvor den slet ikke har noget vejgreb. Og det skal jeg bare ikke bede om. Jeg skal ind på asfalten med det samme. Og jeg mister lige en 27 placeringer her. Det er klart. Okay, de valgte lige at holde kæmpe skubbefest derude til min fordel. Tak. Og det er jo faktisk guld, sølv og bronze, jeg kan se lige heroppe. Det er dem, vi kører mod nu. Guld, sølv og bronze. Og vi skal bare op på det podie der og have en del af det kagen. Så let's go. Okay. Det kører fint her. Ej, de er altså også selv ude lige og skrabe jorden hver gang. Spørgsmålet, om jeg skal gå efter en inderside her. Ej, jeg kunne faktisk godt huske sidste gang, jeg gjorde det. Der endte jeg helt ude i sikkerhedsbetonen. Det skal vi ikke lige have gang i den her gang. Jeg tager den stille og roligt. Er der pres bagfra? Det er der. Det er der altid. Det her sving, det elsker jeg. Fordi der kan jeg altså bruge dem som bremseklods. Og det er min favorit bremseklods. Det er andre biler. Lastbiler.
der. What's up? Det er så snyd, han må tage den over græsset og så køre med. Han tager den over græsset der, og så må han bare køre med. Det er jo totalt unfair, mand. Han tager jo genvej. Det er ikke unfair, jeg skubber ham, by the way. Hvis der er nogen, der vil mene det. Og ikke ud, fordi jeg kan ikke styre den derude i sandet. Det kan jeg simpelthen ikke. Så skal vi bare have en inderside. Ja, tak! Tak skal du have, Cannonball. Ej, det er også træls, du ender derude. Så er du stuck in the washing machine derude. Det er træls. Men altså, du kan lave en restart af Cannonball. Det gør jeg også tit. Så kan du bare restart løbet. Så kan du se, om det går bedre anden gang. Der, hvad så? Du bliver skubbet lidt i numsen. Det gør, at du lige fyrer lidt ud i dækkene. Og den er svær at styre ud i dækkene, sådan en lastbil. Det er den altså. Det er sidste lap. Johnny Jesus viser sig som en sand champ. Hold da ferie. Og så skal der bremses godt ned i svinget. Ja tak. Ah, det er lidt sent faktisk, jeg bremser. Åh, men jeg holder den heldigvis på asfalten. Så skal der drejes igen. Åh, jeg bliver godt nok presset bagfra. Det er Dead Fred, som presser lidt. Og nu kommer vi til mit favoritsving, hvor jeg desværre ikke kan bruge nogen som bremseklods. Det er sådan rimelig træt af, for nu skal jeg rent faktisk køre godt, og det kan jeg ikke. Så det er lidt irriterende. Jeg vil da meget hellere køre ind i nogen. Men så må vi tage svinget på traditionel vis. Det klarer jeg faktisk fint. S-svinget der. Jeg får faktisk lidt afstand til Dead Fred efter det sving der. Det er jo lidt lækkert. Nok nødt til at bremse lidt her for at holde den inde, tænker jeg. Ja. Smukt. Bremse lidt igen. Åh, jeg er ude at ramme jorden. Så kan jeg slet ikke styre den. Og så skal vi bruge ghetto booty-strategien, hvor vi gør så bredt som muligt på vejbanen, så ikke de kan overhale. And it's a wrap. Finished. Success. First. GG's. Det er fandme lækkert, det der. Det er fandme lækkert. Det er rigtig lækkert. Ja, yeah, tak. Ja, yeah, tak. Det kan vi lide. Hvad er det her for noget? Demolition Derby. Vehicle not eligible. Dobbeltdækkeren. Ej, hvis man kan få lov til at køre med dobbeltdækkeren, så skal man køre med dobbeltdækkeren. Det kan jeg lige skal sige. Dobbeltdækkeren, den skal man altid køre med. Hvis der er en lille åbning for at køre med dobbeltdækker, så kører man med dobbeltdækker. Altså alt andet er blasfemi. Det bliver man simpelthen nødt til. Hvad er det her for noget? Åh nej, det er Battle Royale. Det er Battle Royale bare for biler. Okay, det er sådan lidt. Det skal man passe lidt på med. Hold da ferie. Der er godt nok et bunkepool derinde. Jeg tror lige vi ikke ramte. Åh, dobbeltdækkeren. Jeg har to biler, så jeg burde have dobbelt HP. Nomad, der er lidt mad. Nomad, you mad. Han har halv HP, Nomad. Det er træls, når det sker. Okay. Så dobbeltdækkeren her skal være last man standing. Det er det er sådan en tankegang. Men det kræver så også, at vi overlever. Wow, der kommer en bil på siden. Got it. Men vi skal samtidig wreck 3. Vi skal wrecke 3 modstandere, så vi skal have nogle last hits. Åh, gud. Uden selv at dø, selvfølgelig. Hvilket ikke går sådan fremragende. Hold da ferie. Okay. Ja. Og der fik vi sgu allerede vores første wreck. Og det var med vilje, faktisk. Det var 100%. Åh, jeg resetter det lige, han ramte mig i siden, ham der idioten. Det var 100% med vilje, det wreck der, så det er det, vi er glade for. Jumper Jack er lige ved at blive vores andet wreck her, hvis vi skubber ham ind i vejen, så er han GG's. Og der er Johnny Boy! Andet wreck. Og det var også med vilje, 100%. Så nu skal vi faktisk bare overleve. Det er faktisk der, vi er nu. Eller vi skal have et wreck mere, men det får vi jo bare ved at dræbe ham den anden sidste der tilbage. Og så bliver vi den sidste der tilbage, samtidig med at vi får vores tredje wreck. Og er der en, der hedder Johnny, der med? Er der en, der hedder Johnny? Jeg er sikker på, at jeg så en, der hedder Johnny. Er der en, der hedder Johnny? Jeg synes, der er en, der bare hedder sådan straight up hedder Johnny. Okay. 35 sekunder, så skal vi have kontakt med en, ellers så bliver vi disket. Got it. Kør bare lige ind i ham der. Lige meget. 14 tilbage. Han har meget HP, ham der. Wow. Det var near death experience med ham der. Vi var lige ved at... Ham der går vi lige ind. Lige lidt fight, lige rammer ham, når han allerede ligger nede. Vi sparker bare nogen, der ligger nede. What's up, Nerdhammer? Okay, du er nået lige at... det hedder ikke Nerdhammer, det hedder Warhammer, okay? Put some respect on my name. Kører I ikke lidt uden for banen derude? I er nogle sneaky sataner, der kører rundt herude. Tror I, hvem har givet jer lov til at føre rundt herude? Det vidste jeg slet ikke, man kunne. Damn. What's up, homie? Jeg ramte ikke. Nej, jeg ramte ikke. Og det var 100% med vilje. Jeg vidste slet ikke, man kunne komme herude. Okay, nu skal jeg lige passe på. Hvis jeg lige pludselig får en warning om, at jeg snart skal ramme nogen igen, så skal jeg jo ind på banen igen. Hvad fanden laver du herude, home? Hvorfor kan jeg ikke ramme nogen? Er du ved at knockout dig selv? Det er noget emo-shit, han er på ham der. Han prøver seriøst bare at køre sig selv ihjel. Der er kontakt. Hvorfor talte det ikke som kontakt? Han er wrecked. Jeg har rød kontakt-time. Det talte ikke. Vi skal ind på banen nu og ramme nogen. Jeg sværger. 24 sekunder, så bliver vi disket. 24 sekunder, så bliver vi disket. Jeg kan ikke ramme nogen. 24 sekunder. Der, det talte.
cause 1500 damage, og vi fik contact time, og vi er stadigvæk med. Phew. Vi mangler at række en, men det gør ikke noget, fordi vi rækker bare ham den anden sidste der tilbage, og så har vi vundet. Vi skal bare holde os i liv til ham den anden. Hold da op, jeg mistede 10 HP på det der. Men vi fik da rækket endnu en. Der er endnu en. Okay. Der var godt nok en blå bil derovre, og han havde alt for meget HP. Ham gider vi ikke køre mod til sidst. Han havde virkelig meget HP. Ham der Kennedy skal vi altså lige have. Han har for meget HP. Det skal være sådan, de lige tager nok ud. Det var godt hit. Lå. Dope. Der er kun tre tilbage nu. Og det er Kennedy og ham der Loose Cannon. I begge to low nu. Kennedy, han holder lige der til en omgang bunkerpool. Okay, det mister han så bare ingenting af. Got it. Okay, hvor er I henne? I kører efter hinanden. Smukt. Bare bliv med det. Loose Cannon. Prøv at tjekke den her cannon. Wreckede jeg ham lige igennem den anden bil? Det gjorde jeg, og det talte simpelthen ikke, fordi jeg ikke ramte ham direkte. Sygt nok. Godt, vi har tre wrecks, ellers ville jeg være pissed. Og du blev lige sandwichet. Det er træls, når det sker. Han blev lige pullet op af den der betonbjælk og nier med ham. Ej, det er også træls. Og man sådan lige har parkeret bilen op af sådan en lygtepæl der, så bliver man bare bunkepulet af en anden bil. Det er træls, når det sker. Det er træls. Hvad er det her for noget? Deathmag? Nej, det er dobbeltdækker-event. Igen nu. Type dobbeltdækker. Jeg har lige kørt i en dobbeltdækker. Hvordan kan jeg ikke være eligible for at enter det løb? Det fatter jeg. Cirka 0 af rundt regnet, vil jeg sige. Men vi har snart låst op for de sidste ting her. Altså, vi har snart gennemført spillet. Jeg sværger. Så skal vi altså online og give den noget gas. Er det ikke rigtigt? Så skal vi bare online. Tusind tak, at vi ser den her video, boys and girls. Det var en kæmpe fornøjelse at optage for jer. Vi ses i den næste breakfast video.